Og det er faktisk vores første skridt på vejen til at gøre historiehedsmodellen og gøre vores hele historie klar. Og den udstilling, som er nu her, som jeg ikke kan fortælle så meget igen, men bare lige nævne, at Daniela, som er vores leder af Frisk Formsamling, du starter som står herovre, og Mila, som er nu på Vildersamling, det er den, der har stået det store arbejde. Daniela har fået det helt store læs, så kig på væggen derinde og tænk over, hvor lang tid hun har brugt på at male skove. Så jeg vil gerne byde jer tak velkommen og selvfølgelig sige tak til mine medarbejdere for det store arbejde, de har gjort. Så vil jeg gerne overgive ordet til vores udvalgsformand for kultur og fritid, Kjeld Trane, som åbner officielt udstilling. Tak. Jamen, temaet for den her udstilling, det er picnic. Først skulle jeg lige sige, at det er jo en vis autoritet, den fremstod med her. Bare stille sig frem, så kan du roligt. Jeg underviser til daglig, så det er sådan noget, det kunne jeg lære lidt af. Så. Men det er en temaudstilling, og som jeg så sådan første gang, hvor man egentlig prøver det. Så det er også et spændende projekt. Jeg tror faktisk, det er nogle gode tanker, fordi det giver en undskyldning til at komme op og besøge det op. I stedet for, at det er vognsamling, men man skal se det her tema forløb eller temaudstilling. Den fortæller 120 års historie omkring det her med picnics. Hvad er en picnic? Det er noget med et måltid, der mødes udenfor, eller er flyttet udenfor, som man kan sige. Og så kigger jeg lidt på, hvor stammer ordet fra, så hvis man sådan kigger lidt rundt omkring, så er der sådan lidt forskellige teorier på det. Jeg ved ikke, om I har beskrevet derinde nogle tanker. Men der er sådan lidt, hvad er det? Og en af dem, jeg synes, der var lidt spændende, det var fransk, den hed Pic un Nis. Nu er jeg ikke fransk, kan jeg ikke fransk, men jeg synes, det lyder rigtig meget naturligt. Det her med at vælge et sted, og så når jeg kommer i sproget, så bliver det så trukket til picnic. Og det er i hvert fald købt til os. Nu ved jeg, at det er en valid forklaring. Det kan være, vi ser derinde. Men omdrejningspunktet omkring picnic, det er noget med familie, eller ens arbejdsfællesskab, eller et andet netværk, hvor man tager ud og spiser ude i fri. Og et eller andet sted, så sætter man scenen op, så det kan være lige en søbred, det kan være en skovlysning, eller det kan være ude af stranden, hvor man sidder og får sit måltid. Når herremanden eller godsejeren eller der, har lige skulle ud og vise, at vi behøver ikke lave noget, vi kan også sidde og spise, mens de andre arbejder. Og så sidder folk der og siger, eller den jævne mand, det der, det kunne vi også godt tænke os en dag. Og så sker der det i vores samfund, der kommer en industrialisering, og det vil sige en urbanisering, hvor landarbejderne flytter ind til byen, de får en lille lejlighed. Og hvad skal vi så få tid til i går? For lige pludselig sker det fantastiske, at arbejderne faktisk får fri allerede kl. 5 på lørdagen, helt til kl. 7. mandag morgen. Hvad skal man bruge al den tid til? Det har man ikke haft før. For man arbejdede på gården, så var der stadig en, der bestemte over en. Men nu fik man lige pludselig et nyt begreb. Vi siger ordet lidt anderledes i dag, for vi siger fritid og frihed. Nej, de fik fri tid og frihed. Så hvad skulle de bruge al den her fri tid til og al den her frihed? Og det kunne jo være det her med at få en søndag til at gå med at tage ud på en tur og få noget at spise. Det var tilbage i 1890'erne. 1910'erne så begyndte man at lave nogle begivenheder, specielt i England. Man havde store sportsbegivenheder, for eksempel hesteløbet i Ascot. Jeg tror også, at Wimbledon Tennis kunne køre under den her kategori, hvor der er en stor sportsbegivenhed. Og så mødes folk i den her, man har sin mad med. Selvfølgelig kan man sige, herremanden og godsejeren, de er sådan lige hævet på et podium, så de bedre kan se ud over folk, kan se, hvad sker inde på arenaen. Men folk er der også i fællesskab, og man har sit mad med, og kan nyde den her sportsbegivenhed, og nyde sin frihed og sin fritid. Så kommer vi frem i 30'erne, og selvom der er krise, så begynder folk også at blive lidt mere mobile. Nogle enkelte har måske fået en bil, men der er også nogen, der har fået en cykel, så man kan komme lidt længere rundt. Og man ved også godt, at når man er på cykel, så kan man godt lide at have sin mad med, men det er måske lidt svært at have øl med og kaffe med. Så man cykler måske ud til en beværtning, køber sin drikkevarer, og så tager man sin mad og nyder den, som man nu selv har fået med. Så der cykler man ud til udsigt i stederne. Så kommer vi op til 50'erne. Der kommer også en gang velstand mere i samfundet. Folk begynder at få biler, så man kan komme lidt længere ud. For bilerne giver endnu mere frihed.
Og jeg tror også, mange af os kan huske derhjemmefra, hvis man kigger i familiealbummet, så ligger der måske et billede, hvor man sidder i grøftekanten og nyder en madpakke, fordi man lige er ude på en picnic. Jeg tror ikke, de kaldte det dengang. De vidste ikke, hvad de var på, men de gjorde det. Og hvis man så lige ser lidt på, vi kan jo godt lide sådan nogle gange at blive lidt nostalgisk og kigge tilbage i tiden, så kan man også sige, at den her romantiske tilgang til at nyde friheden, jamen det er måske også det, vi ser i Badehotellet, der er så populært lige nu, at man drømmer sig lidt tilbage til den tid, der var engang. Og det kan man netop også gøre med at tage på en picnic. Og det, som man jo kan se, der også er sket, fordi i første del af urbaniseringen, der flyttede man ind i små lejligheder, der havde man jo ikke sin have. Nu har folk jo selv deres have derhjemme, så picnicen er jo ikke bare flyttet ud på vores terrasse også. Og der kan man jo se, hvilket udstyrsnummer den her picnic kan udvikle sig til, hvis man går op i en Weber-grill og havemøbler og så videre. Så der er den jo også parkeret i vores egne haver. Og så til sidst her, så er det også en ting, som der er i picnic, som vi måske nogle gange glemmer i vores tid, det er det her med at holde pauser. Det er vi ikke ret gode til. Jeg stammer selv over fra Vardegn af, og det var sådan, at hvis vi skulle på en tur helt til Vejle, og vi måske på hovedet, eller endnu vildere helt til Fyn, så stoppede vi sådan cirka ved Vejen, og jeg ved, om der nogen huske, der var sådan en iskiosk. For når man skulle køre så langt, så skulle man i hvert fald stoppe op til en pause. Prøv at tænke på i dag, hvis man kører til København, det tager 2,5-3 timer, eller kører til Hamburg, cirka det samme. De fleste, de tager bare et ryk, uden at holde pause. Så spørgsmålet, hvor sikkert det er, hvor godt det er for os selv, der er vi alt for dårlige til at huske at holde pause. Vi kunne også prøve at få lidt liv i picnic-kulturen igen. Over i England, i London, der havde de et selskab, som vi kaldte The Picnic Society. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, ham der stiftede det, eller startede det. Men tanken var egentlig bare, at folk de mødtes til den her picnic. De kom selv med deres mad, og så skulle man lave lidt underholdning. Der var ikke nogen, der inviterede. Det var bare et selskab, man mødtes. Og så var man fælles om det her. Desværre, da han så gik bort, så døde selskabet også med ham. Men vi har egentlig altid at se til det her i vores by, hvis man tog ned til Danmark. Så nu håber jeg, at vi skal ind og se en rigtig spændende udstilling. Og den er man skal lyst med nogle bånd herinde. Ja. Er det spejderkugle? Du må meget gerne have. Så er udstillingen åben. Ja, skal vi gå foran? Ja. Ej, hvor flot. Liggende. Ja, det er særlig meget spændende fint. Thank you.